Det er Amalie Kofod fra 3. Y, og jeg vil gerne bevise, at skalarproduktet af vektor A og vektor B, det er lig med længden af vektor A multipliceret med længden af vektor B multipliceret med cosinus til B. Og grunden til at vælge de her x'er som multiplicertegn, det får man ikke forvirre dem med et prikprodukt, da der er stor forskel. Og for at bevise den her sætning, så må jeg først have nogle definitioner på plads. Først så må jeg definere, hvad en vektor egentlig er. Og en vektor, den er defineret ved, at den har en længde, og den har en retning. Og hvis man indsætter den i et koordinatsystem, hvis der er det i origrum, jamen så vil den også have et x-koordinat og et y-koordinat. Det vil altså sige, at vektor A er defineret ved ax, ay. En anden ting, jeg må definere, det er, hvad et skalarprodukt egentlig er. Og et skalarprodukt, det er defineret ved, at man tager de to vektorers x-koordinater og multiplicerer med hinanden de to vektorers y-koordinater og multiplicerer med hinanden, og så adderer man de to tal med hinanden. Det vil altså sige, at skalarproduktet af vektor A og vektor B, det er lig med ax multipliceret med bx adderet med ay multipliceret med by. Og det vil altså give et tal. Ja, det var så med definitioner. Nu kan jeg så starte på mit bevis. Og for at bevise den her sætning, jamen så indtegner jeg et koordinatsystem med min x-akse her og min y-akse her. Og det koordinatsystem, som jeg har valgt, der har jeg en vektor A, som er parallel med min x-akse og samtidig samme retning som min x-akse. Og netop fordi den har det kunne også sagtens have vendt den anden vej. Jeg har bare valgt et koordinatsystem, hvor min vektor A den er parallel med x-aksen og peger samme vej. Fordi den gør det, jamen så er min vektor A defineret ved, at den har x-koordinatet længden af vektor A, og den har y-koordinatet 0. Det er så den vektor, jeg har heroppe. Nu skal jeg altså finde min vektor B. Og min vektor B, den indtegner jeg i mit koordinatsystem. Her, vektor B. Og vektor B, den har jo også et x- og y-koordinat, som vil være henholdsvis bx og by. Og det er så de to koordinater, jeg gerne vil finde nu. Og måden jeg finder dem på, jamen det er, at jeg indtegner en enhedscirkel i mit koordinatsystem. Og cosinus og sinus, det er defineret ved, at hvis jeg har en enhedscirkel i et koordinatsystem, så vil der være et punkt på et sted i enhedscirklen, og så tegner en vektor for overført ud til det punkt. Jamen så vil vektoren have koordinattallet cosinus til v, sinus til v. Og det vil gælde uanset hvilket kvadrant jeg vælger i. Jeg kunne sagtens have lavet et af de andre. Og det vil så selvfølgelig være cosinus v af den vinkel, der er hernede mellem vektor A og vektor B. Nu kan jeg så tegne en retvinklet trekant i mit koordinatsystem her. Og den enhedscirkel, derfor vil hypotenusen jo have længden 1. Og denne her side, den vil have den numeriske værdi af cosinus til v. Og den her side vil have den numeriske værdi af sinus til v. Og grunden til, det er den numeriske værdi, jamen det er jo fordi, det også kunne ligge over på den anden side, men et enkelt skal jo altid være positivt. Ja. Så kan jeg så også vælge at forstørre min trekant op, som går ud fra min enhedscirkel, og hvor hypotenusen så er min vektor b. Den vil så sådan her ud, hvor det så også vil være en retvinklet trekant som den her. Og i den her trekant, der vil den her side være den numeriske værdi af by, og den her side vil være den numeriske værdi af bx. Og fordi de her to trekanter, de er ensvinklede, jamen så er de også lige dannet. Det vil altså sige, at forholdet mellem to ensvinklede sider, jamen det vil være konstant. Det vil altså sige, at længden af vektor b divideret med 1, det er lig med den numeriske værdi af by divideret med den numeriske værdi af sinus til v, som er lig med den numeriske værdi af bx divideret med den numeriske værdi af cosinus til v. Ja. Og der må selvfølgelig gælde, at sinus til v og
cosinus til v ikke kan være 0, fordi at, jeg kan ikke have en nævner, der er 0. Men jeg vil komme tilbage til de to tilfælde senere. Først så vil jeg tage dem for, at sinus til v og cosinus til v de ikke er 0. Og fordi jeg har et numeriske værdier, både her og her og her og her, så kan jeg fjerne dem, fordi at det fortæller bare, altså fordi de netop har samme retning, jamen så er det ligegyldigt, hvilken vej de peger i. Enten vil det begge være positiv, eller så vil det begge være negativ, og jeg kan derfor godt fjerne det af de her numeriske værdier. Nå, men nu kan jeg så finde min by og min bx ved at isolere de her. Jeg kan starte med at se på det første her, hvor jeg isolerer by. Det vil sige, at by er lige med længden af vektor b multipliceret med sinus til v. Og det samme gør jeg for de her to, hvor jeg isolerer bx. Så det vil sige, at bx er lige med længden af vektor b multipliceret med cosinus til v. Nu har jeg mine to koordinater, som jeg så kan sætte ind her. Det vil sige, at vektor b er lige med længden af vektor b multipliceret med cosinus til v. Og y-koordinatet det er længden af vektor b multipliceret med sinus til v. Jeg kan nu finde ud af, hvad skalarproduktet er. Jeg bruger denne definition. Det vil sige, at vektor a prikket med vektor b, det er lige med længden af vektor a multipliceret med længden af vektor b multipliceret med cosinus til v. Og det er jeg med 0 multipliceret med længden af vektor b multipliceret med sinus til v. Og det udtryk, det kan jeg kort, fordi når man multiplicerer noget med 0, jamen så bliver det hele 0. Det vil sige, at det er tilbage, at vektor a multipliceret med vektor b, det er lige med længden af vektor a multipliceret med længden af vektor b multipliceret med cosinus til v. Og så er det jo sådan set bevist. Så mangler jeg bare at komme tilbage til de tilfælde, hvor sinus til v er 0, og hvor cosinus til v er lige med 0. Og vi starter med det tilfælde, hvor cosinus til v er lige med 0. Jamen cosinus til v er lige med 0 heroppe, så vil hele det udtryk give 0. Netop fordi, at når man multiplicerer noget med 0, så giver det 0. Hvis cosinus til vinklen er lige med 0, jamen så vil vektor b enten op af y-aksen, eller ned af y-aksen. Det vil altså sige, at vektor b vil have koordinat 0, by. Og så sætter dit ind heroppe. Jamen det sidste udtryk, det vil stadig give 0, fordi jeg har 0 her. Og her, der er bx jo 0. Det vil også give 0. Det vil altså sige, at så vil det her udtryk også give 0. Og så er det dermed bevist. Og jeg må også bevise for, at sinus til v er lige med 0. Og hvis sinus til v er lige med 0, så gælder der, at så er cosinus til v enten lige med 1, eller også er cosinus til v lige med minus 1. Og hvis cosinus til v er lige med 1, jamen så ligger vektor b her og peger i samme retning som vektor a, og derfor så er bx lige med længden af bx. Og så indsætter det heroppe, altså tager det udtryk, jeg kigger på her, jamen x, det vil jo stadigvæk være længden af vektor a. Og så vil bx netop være længden af bx. Og derfor så vil det jo være det samme, der står her, fordi det er længden af vektor a og vektor b. Det vil så være det samme som herovre, for der bare står 1 i stedet for cosinus. Hvis jeg så kigger på cosinus til v er lige med minus 1, jamen så vil vektor b pege i modsat retning af vektor a. Og det vil derfor have koordinatsættet vektor b er lige med minus længden af bx over 0. Og så igen vil det sidste udtryk være 0, og det vil stadig være længden af vektor a. Til gengæld så vil der stå, så vil der så stå, at vektor a prikket med vektor b, det er lige med vektor a multipliceret med minus længden af vektor b, som så er lige med det her udtryk, hvor der står minus 1 på cosinus, og så kan jeg så fjerne minus 1 på begge sider af lighedstegnet, og det vil derfor være det samme igen. Så dermed så er det også bevist,
at det også gælder, selvom sinusvinklen er 0 og kosinusvinklen er 0.